I dag skal vi finde ud af, hvem der er venner eller kærester. Fem par kommer til at træde frem, en efter en, hvor vi har 2 minutter til at stille. Jeg husker den her så tydeligt fra sidste gang, han lavede den. Jeg havde 5 ud af 5 rigs, 8 ud. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg havde alle rigtigt. Det var faktisk, det er det, jeg husker. Alle rigtige. Spørgsmål. Det er op til hvor mange fik I? Jeg fik alle. Deltagerne selv, om de vil lyde alle sammen. Eller snakke sandt. Hold da kæft, et brød, mand. Eller er hun bare hobbit? Vi er straight out of the Shire. Kaster. Den er også. Vi er kaster. Der gætter flest rigtige, vinder 1000 kroner. What? Life changing money, baby, baby. Det tror jeg faktisk er rigtig god til. Det er sindssygt. Jeg tror godt, jeg kan spot. Investere dem. Smid dem i Mærsk ligesom sønner. En dreng, som er i friendzone. Der er mange drenge, der kigger på hinanden her, ikke? Det ser ikke godt ud. Lad os få de første ind. Okay, sygt, Jon Vejlemann er kommet tilbage i stallen. Jeg troede, han var i bad standing. Jeg troede, han blev smidt ud på bundegården over bag laden og lige... Jeg troede sgu ikke, han var velkommen længere. Sindssygt. Tænker, vi starter for en ende af. Lad os lige klap til dig. Lige få en klap til det. Med alle respekt, selvfølgelig. Velkommen til. Ja, tak. Hvad er I? Vi er venner. Vi er mennesker. Homo sapiens. Når jeg mødte I hinanden første gang? Jeg tror, hun holdt en fest, og så var inviteret. Så var jeg der. Gode vibes og sådan noget der, og så... Gode drinks, gode vibes, god dating. Ja, vi har bare snakket sådan der. Bare sådan klikket godt fra starten, ikke? Okay, de klikker vanvittigt godt, men de kun vinder. What the gang meaning? Klikker fra starten, så der har aldrig været mere end venskab. Nej. Nej. Hvad? Nej, en lille smule kan man godt høre på ham. Han ville gerne. Hvad er jeres historie? Vi er kærester. Ej, hvor dejligt. Prøv at vent. Okay, så det er sønner og Jon mod hinanden. Og de må godt fortælle forskellige historier til dem, hver især, eller hvad? For, altså også højdeforskellen og sådan jeres vibe. Hvorfor er I så mærkelige? Hvorfor er I så mærkelige? Det er sindssygt at bare kalde dem weird straight out the gate. Altså, nej, du ved, I står sådan her. Hvem vil det her, jeg står? Det ved jeg, må jeg gerne lige sådan, at I holder om hinanden og sådan noget. Det er lidt freaking fedt, bro. Det er lidt weird, altså. Hvad bliver det næste? Jeg vil gerne lige have, I kysser, eller hvad fanden? Vi har set din sko, lad nu være med at stå sådan der, sønner. Hvad er jeres historie? Vi er... Okay, han gætter simpelthen også med. Ja. Kærester. Hvor gammel er I? Jeg er 15. Jeg er 16. Alright. Jeg vil godt have, I prøver at overbevise mig lidt om... Det er sindssygt, han er 15, og ham der... Hold nu kæft, hvad er der i drikkevandet i hans kvarter, mand? Er der for 500 råbrødsmad til morgenmad, det der? Kæft, mand! Hvis bare jeg var så stor... Kæft, grande, bebe! Eller også, så er hun bare grande. Ariana Grande. Det vil sige, hun ikke er grande, hun er mikro. Er I med mig? Jeg har altså tisset med dine bukserne. Jeg vil godt have, at I prøver at overbevise mig lidt om, hvorfor det er, jeg skal tro på det. Hvem du gerne vil have svar på, det spørger du bare om. Ej, men lad mig lige... You answer, and you will seek the truth. Lad mig lige få en historie her. Jeg har scoutet hende lidt og sådan noget. Du har scoutet hende? Ja, bare... Damn, sådan lidt NBA-scout-agtig. En lille smule. Hvor var det henne? Jamen altså, sådan, der plejer at komme sådan de der profiler frem, sådan noget for dig, bla bla bla. Nå, de der liderlige singler i dit nærområde. Er det dem, eller hvad? Simpelthen en suggested. Ja, ja, suggested. Der er gamle kvinder i dit nærområde. Dem får jeg også tit. Så kommer der sådan en række af mennesker også. Altså. Okay. Så er jeg profilbødet, sådan. Skal lige have tjekket ud. Så hold on, lad mig lige kigge på det der. Helt sikkert. Hvad tænkte du, da han skrev sådan, nu kommer ham der? Jeg tænkte faktisk bare sådan, det er ret modigt, fordi jeg kan godt lide drenge, der er lidt modige og sådan, altså meget sådan straightforward med sådan... Okay, god stil, ja. Altså, hvad de vil, ikke? Hvad synes du om? Men sindssygt, de er så unge, de er jo nærmest børn. Det var lidt crazy, han har taget børn med i dating show, er det ikke det? Hvis de er 15 eller 16? Hans forældre. Altså, nu har vi ikke været sammen så lang tid. Hvor lang tid har du været sammen? 3 måneder. 3 måneder. Du har ikke mødt hans forældre, eller hvad? Altså, det er ikke sådan formelt møde, bare lige sådan sagt hej, ikke? What's up with it? Hvad hedder de? Hvad foregår der lige nu i studiet? Ja, vi deler ikke forældres navn, Okay, har jeg nogen søster? Ja. Det er private. Hvad hedder de? Okay, det er en FBI-agent. Vi har stået i studiet lige nu, åbenbart. Hvad synes du er det bedste ved hende? At hun er meget åben, når meget imodkommende. Sådan, det føles ikke akavet. Mm-hmm. Hun er sjov. Og ja, hun er også ret venlig. Jeg får umiddelbart en vibe af, at I snakker sandt, men ja. Jeg tænker, de vinder. Det er simpelthen det. Jeg tænker, de vinder. Mærkeligste kæreste, jeg nogensinde har set i hele mit liv. Jeg tænker, de vinder. Ja. De er ikke kærester, dem der, det tænker jeg ikke. Ærligt ikke. I kan simpelthen ikke være kærester. Det tænker jeg heller ikke. Det kan I simpelthen ikke gå tilbage med. Lad os få lige. Jeg tænker også, de vinder. Jeg spotter jo 2 piger her, så det betyder... Okay, så det betyder jo hvad, Søndergaard? Det betyder jo, at I enten... Hvad betyder det, Søndergaard? Er bedste veninder, eller... Eller hvad er de, Søndergaard? Sig det! Fuck! Fuck! Det er ekstreme i begge ender.
Og du ved, der bliver... Lad han lige saksen der? Det synes jeg er voldsomt upassende, hvis det var, han gjorde. Sakset, men han... Damn, det gjorde han simpelthen. Jeg sagde det faktisk som en joke, fordi at jeg så godt, at han ikke lavede saksen. Han tog bare sådan hænderne sammen, men han, der blev simpelthen sakset. Der blev sakset sparket lige op i hinanden her. Det synes jeg er rigtig sindssygt sagt. Jeg vil gerne fuldstændig tage afstand fra alt Søndergaard, han har sagt i den her video. Det er ikke en repræsentation af mig. Ikke cancel mig. Han, ikke? Hvilken af de to er det? Vi kaster. Og sådan er det. Kaster simpelthen. Oh. Der er simpelthen klippeklister der hver dag hjemme ved dem, okay. Bare, ifølge Søndergaard. Det, jeg har ikke noget med det at gøre. Det er interessant. Hvad er jeres historie? Vi er veninder. I er veninder? Ja. Bedste veninder, fortæl mig, hvad der sker. Vi er ikke veninder mere. Den der MGP-sang, I kender den godt. Hvad hedder I? Jeg hedder Emily. Jeg hedder Emily. Nicoline. Okay. Nicoline. Hvor gamle er I? Vi er 18. Okay, måske skal jeg stoppe med at spille tid på at spørge, hvor gamle de er og så videre. Hvornår mødte I hinanden? Ja. Snart et år siden på efterskolen. Og hvad? Skulle til efterskole. Hvad faldt du for ved hende? Så var hendes personlighed. Sådan, vi klikkede ret godt fra start og sådan noget. Mm-hmm. Vi mødte hinanden til præst. Til præst? Ja. Til præst? Sygt at gå til præst. Rigtig sindssygt at gå til præst. Er det et fag i skolen nu om dagen? Kan man gå til præst? Kan man også gå til spejderleder så? Eller hvad? De føler jo lidt, det er bare sådan en beskæftigelse. Altså går man ikke til, så er det vel religion eller kristendom. Jeg går til tømrer. Jeg går til skorstensfejer. Jeg går til præst. Er det rigtigt, nå? Fedt. Jeg går til imam. Sindssygt, ja. Nå, konfirmation? Ja, ja. Ah, okay. Bliver man venner gennem det? Jeg kendte hende ikke. Hun satte sig bare ved siden af mig, og så snakkede hun til mig. Så var bare sådan lidt, åh, kæft, hvor jeg sejler de bare rundt. Adam og Eva, og så var vi bare best friends. Tænker jeg, hvem er du? Okay, det ville jeg også synes var sådan lidt underligt til at starte med. Men godt initiativ. Altså først så var jeg faktisk kastet med hendes lillebror. Hendes lillebror? Nu bliver det rigtig sindssygt. What the fuck? Nu bliver det rigtig sindssygt. Er det ikke underligt? Nu er det rigtig underligt. Altså ham derovre som Søndergaard kaldte det underligt. Er jeg slet ikke underligt i forhold til det her. Hvad fanden sker der? Var hun kastet med sin lillebror? Hvorfor er der en, der siger nej derovre? Det er røvmærkeligt. Okay, så hvad bondede I over? Der må have været rimelig dårlig stemning derhjemme. Jeg synes også, hun var f***ing mærkelig. Altså, hvorfor snakker du så til mig? Det var dig, der begyndte at snakke til hende. Ej, det var faktisk, fordi vi skulle pjekke for skole. Så pjekkede vi sammen første gang, vi var sammen. Og så blev vi veninder efter det. Må jeg høre samtalen med din lillebror? Hvordan du lagde den? Hey, prøv at høre. For det første, jeg er ikke til mænd. Det er hendes lille. Det kan hun jo godt være, hvis hun er bi. Ja, det ved jeg, men det er jo dig, der var sammen med ham, var det ikke? Eller, jeg håber ikke, hun var sammen med ham. What the fuck? Eller så er der eller andet. Jeg gad godt se Søndergaard forklare det her med håndtegn nu. Altså, hvad, jeg forstår slet ikke, hvorfor en vej, der er blevet sakset, og hvad der og hvad, prøv lige at forklare det med hænderne igen. Helt galt her i hvert fald. Han støtter jer nu og sådan noget der. Nej. Nej? Han kan ikke så godt lide... Ja. Lesbiske? Piger sammen. Piger. Han er simpelthen homofob. Så lesbisk. Ja. Det er rigtig crazy at stå og sige. Det er sin egen lillebror. Hvornår kyssede I første gang? Det her, det er simpelthen for sindssygt. Nu kan jeg ikke mere. De må være veninder, dem der, fordi det er da for sindssygt, det der. Det er ikke sådan noget efterskolefest, tror jeg. Efter vi mødtes, jo. Hvordan startede det så med? De må sgu da være veninder. Det er da for sindssygt en historie. At en af jer tænker, okay, du er lidt sød. Okay. Mm. Vi startede egentlig bare med at ligge lidt sammen, og så med meget ind på hinandens værelse ved efterskolen og sådan noget. Ja. Okay. Så snakkede vi bare godt, og så var vi til efterskolefest, og så blev vi lidt fulde, og så... Ja. Alright. Vi. Er der nogle af de her piger, som du synes er flotte? Ja. Ja? Hvordan får det der til at føle? Hvem må godt sige, at andre er flotte, jo? Skulle du ikke få en mig? Jo. Okay. Jo. Altså, ærligt. Hvor er det de veninder. Svært, det her, egentlig. Og de første var venner, dem her veninder. I er alle sammen sådan lidt... Du ved, det der, hva'? Ved du hvad? Jeg tror, I vinder. Jeg tror... Med al respekt, selvfølgelig. I vinder. Jeg køber den simpelthen ikke. Okay. Heller ikke mig. Det er simpelthen for skør historie. Heller ikke mig. Det er rigtigt. Held og lykke til jeres forhold og familie i lortet. Ja, det er for sindssygt. Ja, det tror jeg også. Hvad er det, I er? Det er i hvert fald en hård start, en hård fødsel på det forhold, hvis det er rigtigt, det de siger. Så jeg siger, de første var venner, dem der, de var også veninder. Okay? De er kærester. Og de er kærester. Det kan jeg se allerede nu. De er så 100.000% kærester, dem her. Jeg behøver ikke engang høre, hvad de siger videre næste. I er kærester. Det er de. Okay. Hold lige kæft, Jon, de er kærester. Der er mange kærester i dag, synes jeg. I er venner. Mm. De er kærester. Alright. Hvad hedder I? Elia. De snyder dig, de er kærester. Ja. Tobias. Er I venner? Elia og Tobias, det ruller bare lige ud af munden. Kan I mærke? Elia Tobias. Det er de kærester. På den måde er I tit sådan der, er sammen en til en? Mm. Eller er I mere venner på den måde, er I er til mange af de samme ting? Det skifter lidt, synes jeg. Ja.
For det meste, så er det i en større vennegruppe, ikke? Det er efter, at Tobias har fået en kæreste, så er vi ikke lige så meget sammen. Og det er jo fair. Det sker jo. De snyder dig, de kærester. Hvis ikke dem her, de kærester, så sletter jeg alt på min computer og flytter til Bindslev. Hvordan starter hele det her? Vi mødte hende. Måske. Spoiler lidt. På familiehøjskole. Hvad er en familiehøjskole? Sorry, jeg ved godt, det ikke har noget med videoen at gøre. Så tager man sådan en uge afsted på sådan en højskole, ikke? Det er sådan en rigtig højskole, og så laver man alle mulige sådan aktiviteter og sådan noget. Jeg blev kærester med hans papbror, og så... What the hvorfor er der så meget sådan noget... 6 måneder senere, så slog vi op. Du har simpelthen været kærester med hans papbror? Ja. Okay. Først og fremmest, hvad synes du om det? Altså, da du sådan... Det var okay, det var sådan lidt... Det var lidt mærkeligt til at starte med, ikke? Der til familiespisning og sådan noget, ikke? Det kunne jeg fandme godt forestille mig. Hvad sagde papbroren til det? Han foreslog det faktisk. Han foreslog trial by combat. Simpelthen Game of Thrones-style. Man kunne se det, fordi på slutningen af ugen af den der familiehøjskole, der er sådan en fest der. Ja. Og sådan, han kunne godt lige se sådan der. Jeg kan også se, at han ridsede hende for sindssygt op. Hun ville gerne have lidt, ikke? Så sådan, hun ville gerne have lidt? What the fuck? Skip it i toilet, makker. Han gik hen til mig lige trække mig til side sådan der. Ja, det. Hun ville gerne have lidt. Det må være en løgn, der. Ja, trække mig til side. Der er no way. Jamen, de er kærester, den er god nok. Hun sidder sådan, okay, jeg kan godt se, der er lidt, du må gerne lige. Har I nogensinde ville være mere end venner? Vi har været kærester. Nej, det var i 0. klasse. I 0. klasse har vi været kærester. Det var sådan, det startede, ikke? Stærk begyndelse. Og hvor gamle er I, siger? Vi er 18. 18. Så I har også, du ved. Hvorfor skal han være så sussy? Altså? Hele vejen. Det har jeg. Ja. Ja. Ja, men det har man jo, når man er kærester. Og det har man da ikke nødvendigvis. Det synes jeg er fint nok. Det er ikke fordi, sådan, I væmmes ikke ved tanken af hinanden. Altså, at være sammen? Ja. Nej, overhovedet ikke. Når I så endelig er sammen en til en, og du ikke er sammen med kæresten, hvad laver I så? Det er jo lidt tid siden, vi sidst har været sammen en til en. Vi har jo sådan spillet fodbold sammen meget, og du går til fodbold. Vi spiller begge to. Han går til fodbold, og hun spiller bare lidt fodbold også. Fodbold? Altså, jeg spiller det bare for sjov, men vi har jo nogle gange mødtes og lige spillet. Hvem holder I med? FCK. Ja, det gør også. Okay, det... Der kan man bare se, at de ikke venner, de kærester. Du taler meget efter munden der, vil jeg sige, men... Ja. Jamen, jeg tør ikke at sige noget. De kærester. Hvad er hendes livret? Det er sushi. Helt klart. Sushi? Okay. Prøv, du skal lige komme herover til mig. Hvad er din livret? Kødsovs. Ja, det sagde du rimelig højt. Hvad er hans livret? Er det ikke sådan en pasta med kødsovs? Kræt, hvor forfærdeligt eksperiment, jeg lige lavede der. Okay, hvor lang tid gik der før, at I sådan... Nu skal du lige vidste, hvad er din livret? Det er pasta kødsovs! Nå ja, okay, super. Jeg havde sex første gang. Okay. Men hvorfor alt det her nu? Hvad okay, fanden sker der? Jeg er da glad for dem her, det var dem, der var 18 i det mindste. Hey. Altså, ja. Så er der en alarm, ja. Og det er faktisk en politialarm. De kommer nu. Altså, det er den her. Jon, chill. Arh, det var ærgerligt, vi ikke havde svaret på det. Det var rigtigt. Lad mig lige svare på det. Må du ikke svare på det? Ja. Jon, lad nu være med at grave sådan i det. Din lille pervert. Ej, det er, jeg er kugt lige nu. Jeg er kugt. Men de kærester. Er I seriøst kærester eller venner? Ja, de kærester. Lad os få det næste ind. Venner, jamen, ja. Veninder, hey. Kærester. Hvad hedder I? Attila. Isa. Hvad? Okay. Hey. Vi er kærester. Kærester. Kærester? Alle er kærester? Ej, jeg bliver f***ing afpladet lidt nu, tror jeg. Mm-hmm. I er kærester? Det er vi. Hvordan skete det? Det startede med, at der er den her dating-app, der hedder Double. Double the excitement, double the fun, double the... Så var det mig og min kammerat, vi skrev... Nå, men dobbeltdater? Ej, det var sindssygt, hvis den... Eller hvad hed den? Hed den Double, eller hed den Double V? Kærester. Det er vi. Hvordan skete det? Det startede med, at der er den her dating-app, der hedder Double. Hedder så var Double. Det mig og min kammerat, vi skrev vi til Isa. Er det helt seriøst en dobbelt-dating-side? Hendes veninde. Jeg tænkte, hun var rimelig flot. Så jeg skrev privat til hende, og så mødtes vi os efter det begyndte vi at snakke lidt mere sammen. Så I kom aldrig på en dobbelt date? Nej. Det er dobbelt date. Jeg troede, det var det, dobbelt var til for. Ja, det var det også, mand. Ja. Du var der bare for at scout. Ja, det var det. Det. Der er de der 5 kærlighedssprog, ikke? Hvilken en af dem passer på dig bedst? Er der 5 kærlighedssprog? Fysisk. Fysisk? Okay. Jeg kan lide. 5? Hvad fanden er det, jeg har lært om? De 5 kærlighedssprog. De 5 skærme i Planet Zoo. What? De 5 kærlighedssprog. Anerkendende ord. Du er godt nok flot. Tid til hinanden. Okay, sindssygt. Det er altså så sammen sat barn lavet. Altså nu har jeg jo kraftedme gjort tid til dig. Hvad mere forventer du af mig? Fysisk berøring. Hjælpsomhed. Skal jeg lige hjælpe dig med at sætte den hylde op der? Du ligner lidt en motorikspasser. Generositet. Jeg køber faktisk også hylden til dig, som jeg hjælper med at sætte op. Fysisk. Jeg kan godt lide det.
Okay, det her synes jeg faktisk er lidt svært. Jeg synes, det der med højdeforskellen, det irriterer mig lidt i forhold til kærester. No offense, hvis jeg er kærester. Eller bliver du ked af det, når jeg siger det? Altså. Jeg kan jo heller ikke rende rundt med en, der er højere end mig. Nej, okay. Hvordan har du det med sådan... Kan du godt lide det med, at du sådan laver lille pussen? Hvad kunne du godt lide ved det? Sådan, at man kunne vise sin numse? Eller? Ja. Han har mig. Ja, det synes jeg passer helt perfekt. Han er meget altså. Ja, Jeg har dig, baby. Har I nogensinde været ude at rejse sammen? Altså. Jeg er lidt i tvivl med dem her. Der var turen til Bongbongland, men altså... Skud ud af Bongbongland. Bongbongland. Og hvor lang tid har I været sammen? Et år nu. Vi var lige en tur til Sverige. Okay. Malmø. Det kan man godt kalde det. Ja. Hvad lavede I der? Hygget. Vi var i det der shoppingcenter, jeg glemte, hvad det hedder, Empire, eller hvad det hedder. Emporia. Emporia. Jeg har ikke været i Malmø. Og så har vi også været på sådan noget Tivoli-hotellet. Sådan okay, noget. Ja. Men det er jo en rejse. Ja, men vi bruger meget. Og det er en lille rejse. Meget tid sammen. Ja. Hvad sådan, lad os sige, I skal lave en romantisk date. Mm. Okay. Et eller andet, der lige skal... Lige op lidt, Jens. Ja, du ved. Jeg kalder midt. Hvad så? Nu skal vi have det godt i dag. Hvad gør I? Det er tit sådan noget ud at spise. Mm. Mm. Specielt. Ja. Altså, specielt what? Jeg er altså ret sikker på, de fleste af os spiser. Vi kommer hjem, så bliver serien lyser sådan lidt, ikke? Okay. Okay, så er det den der. Mm. Så er det hyggeligt. Det er selv den der, ja. Okay. En gang imellem, ikke? Ja. En gang imellem. Okay, fint nok. Mit liv, by the way. Jeg tror faktisk, det er kærester. Altså, er det ikke røvsvært? Synes ikke, det er svært? Det kommer til at gå så fucking dårligt, det her selv. Så venner, veninder, kærester. Tak for det. Og lad mig gætte, I er også kærester? Det er vi. Alle har simpelthen sagt, de kærester. Ej, hvor er det irriterende. I hvert fald til dig. Jeg havde så mange spørgsmål, hvis de var venner. Mit liv. Hvad hedder I? Jeg hedder Valdemar. Gina. I det, I gik ind, der fik jeg... Der spurgte Jon, om de havde bollet. Lidt en vibe af, at I kunne være søskende. Mm. Jeg synes, I ligner hinanden. Simpelthen. Det var faktisk også det første, jeg tænkte, at de sådan mindede meget om hinanden. Ikke lidt med, sådan, du ved, at man går efter en, der ligner lidt ens... eller sådan, ikke familie, eller hvad er det hedder? Jo, kan I godt følge mig lidt? Nu skal du passe på, du siger. Nej. Nu skal du kraftedeme passe på, mand. Jamen, I ligner... Jeg chopper dig, mand. I ligner lidt hinanden. Jo, han sagde, at vi ligner søskende. Ja, præcis, det er det. I ligner lidt søskende. Fortæl, hvordan startede jeres forhold? Jamen, det startede med, først så blev jeg født, og så blev hun bagefter født, og så var vi søskende. Ser hende i fjernsynet, og så... I fjernsynet? Okay. Og slider lige der. I fjernsynet. Okay, sindssygt. Fjernsynet. Ja. Du er kendt. Hun er famous. Eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Okay. Nej. Hvorfor har du været i fjernsynet? Hun var statist. Hun var i baggrunden. Jeg har været med X-Factor. Oh. Hun var med X-Factor. Okay. Og så slidede han bare med det samme, da han havde hørt hende synge Wings of Love. Der tænkte han bare, oh my god. Boende i Jylland, da du slidede ind i DM. Hun var med i X-Factor. Mm-hmm. Så hun lige... Hvorfor er det her, hun skal slå om? Det er vold. Det er ikke ondt. Okay, så må jeg lige høre, hvordan sker det her? Du slår dig ind i DM. Hvor lang tid går der så, før hun kommer herover? Ja, yes, hvad er det? Det er to-tre år siden. To år siden. Og så gik der også de her halvandet år. Så der var måske lidt long distance kørende inden? Ja, det var der. Ja. Okay. Og hvad arbejder I så med begge to? Skole. Arbejder i en butik. Butik. Hvad synes du om, han stadig er skole, mens du knokler og sådan noget? Det er sødt. Det er sødt. Det er lille sød dreng. Det er godt. Er en lille sød dreng, der går i skole? Nej, han arbejder ved siden af, så det er fint nok. Okay, arbejde. Hvor er det sindssygt sagt, at sønder går. En lille sød dreng, der går i skole. Nej, han arbejder ved siden af, så det er fint nok. Det er rigtig sygt sagt. Okay, arbejde ved siden af. Hvad arbejder du? Er du en lille sød dreng, der går i skole? What the fuck? Vi skal have en sikkert chatkonsulent op i den her. Hvad er du ved siden af? Sur brusen. Hey. Ikke så meget. 4-6 food, ikke? 4-6 food, hey. Du ved det. Hvad er det største red flag ved hinanden? Mm. At han er... Nok at vi er søskende. Flabet. Og flabet, okay. Okay. Ja. Det var hårdt, tror jeg. Ja, undskyld. Ikke så flabet. Han kan godt være flabet til tider. Okay. Ja. Hvad synes du er red flag ved hende? Ruder rigtig meget? Det er lidt irriterende. Nej, okay. Når hun ikke får sin vilje. Ja, okay, jo. Lidt. Hun får ikke sin vilje, og hun ruder. Det lyder jo rigtig meget som sådan noget, man faktisk har mange diskussioner om i et parforhold. Der er altså sådan den der, man har ofte sådan lidt forskellige temperament med oprydning. Ikke? Så er der nogen, der godt kan tolerere krummer på bordet, andre kan ikke. Jeg tror faktisk også, de er kærester. Jeg tror, de sidste to her, rosinerne i pølsen, de er rent faktisk kærester. Hvis I skal ud og lave et eller andet sammen, hvad laver I så? Så hvad var det, jeg sagde? Venner, veninder, kærester. Er det ikke rigtigt? Noget aktivt. Noget aktivt? Det gør vi da. Det plejer vi da altid. Er du uenig? Kan vi det? Vi har været ude og spille minigolf og sådan noget. Nå ja, det er rigtigt. Spiller I tit minigolf? Nej. Det er sgu ikke nogen, der gør. Nej. Vi har spillet minigolf en gang, men vi kan godt, altså... Det ved jeg ikke engang, hvad vi lever. Så tager vi ud. Okay. Spiser sådan. Ja, det klassiske. Må jeg lige se. Det var så ikke sådan et super godt svar, det der. I kram. Mm.
Altså, hun går faktisk rimelig hårdt ind. Hun tager om nakken af ham, og sådan rimelig... Han er meget sådan... stille og rolig. Men de skal selvfølgelig også prøve at fake det. Jeg tror også, at de er kærester. Okay. Sidste spørgsmål. Det kan måske godt være, det lidt meget. Altså, kunne du godt finde på at slikke hans tær? Altså, kunne du godt finde på at slikke hans tær? Hvorfor er det her stadigvæk? Hvorfor laver jeg stadigvæk det her? Det giver simpelthen ikke nogen mening. Hvorfor er det... Jeg tror, jeg har stikket en store tog på et tidspunkt, ikke det? Okay, det kan også godt være, at jeg måske bare er destined til at være skolelærer. Måske jeg skal til at lave noget andet snart end det her. Altså bare sådan for sjov. Ja, for det gør man jo. Så sutter man bare på nogle... Altså... Eller var det omkring? Så jeg kunne også stikke dine tager. Okay, jeg tror... Okay... Det, I bliver, du skal ikke lege chokeret, det var dig, der spurgte om det. Og snart kærester, hvis I vinder. Så jeg siger, I kærester nu, håber jeg i hvert fald. Ja, det tror jeg. Og så skal jeg gå igennem det hele, eller hvad? Jeg tror... Så det her, det er... Hvad fanden har de ændret plads nu? Nej, det har de ikke. Så venner, veninder, kærester. Det holder jeg på. Og altså, I er venner. Ja. Venner, kærester, venner, kærester. Vi er meget, meget tæt på hinanden. Han havde dem her som venner, jeg havde som kærester. Men jeg synes virkelig også... Dem her, det var faktisk dem, jeg synes var sværest. De var sådan lidt generede og tilbageholdende. Og jeg fik ikke rigtig nogen vibes. Men jeg holder på venner, kærester. Søndagsvalg. Vi var meget tæt. Vi var kun en fra hinanden. Venner, siger jeg i hvert fald. Okay, vi er sygt ind i her. Kærester? Ja. Og venner? Den er jeg lidt i tvivl om. Kærester. Nej, hvor sygt. Ham og sønner er akkurat, har akkurat én svarmulighed. Rigtig fedt sat op her. God redigering. Men ham og sønner er helt enige. Jeg har også dem her som kærester, men det er også dem, jeg var mest i tvivl om. Rigtig sindssygt faktisk, altså, hvor tæt det er. Det værste ved det her, det er at jeg tror jo faktisk på, at jeg alle sammen er okay her. Okay. Altså, I er venner. Ja. Jeg tror, I er venner. Yes, og så kærester. Jeg tror... Også at I er venner. Nå, okay. Jeg tror, I er kærester. Okay. Og jeg tror faktisk også, I... Vi er faktisk også kun én fra hinanden. Ligesom jeg også kun var én fra Jonas Sønder. Det er bare lige den her én venner her, der skulle have været kærester. Kærester. Vi er meget enige faktisk. Kun én fra hinanden. Så bliver det spændende at se, om vi bare alle sammen bliver virkelig overrasket. Vi er tilbage, drenge, og det er altså sandhedens team nu. Vi skal finde ud af, hvordan det er gået. Hvordan synes I det? Please tag dem en af gangen. Det er bedre. Gik helt elendigt. Ikke afslå dem alle sammen på en gang. Tror jeg. Ja. Det er enig. Ja. Jeg tror på dem alle sammen. Ja. Tror du på dem alle sammen? Jeg tror på dem alle sammen. jeg tror faktisk også, der er mange, jeg tror på. Ja, men alle sagde, de var kærester med mig. Nej, ikke mig. Alle sagde, de var kærester. Gjorde de det? Så jeg havde ingen spørgsmål i forhold til venner. Altså. Jamen, hvordan gik det for dig så? Dårligt, eller? Jeg føler, det gik absolut forfærdeligt. Ja. Så lad os komme til det. Det er fede video, det her. Første par, I må meget gerne sige, er I venner eller kærester? Vi er venner. Yeah. Sådan! Yes, man! Okay, alle... Kan få en klapsal for det, med al respekt? Alle rigtigt. Hey, turn up. Turn them down, chat. Okay. Okay, godt. Og er I venner eller kærester? Vi er veninder. Vi er bedste veninder. Yeah. Yes. Yes. Kom nu. Turn them down, chat. Er du også med? Ja. Come on, okay, vi er alle sammen med. Vi er gode. Jeg er god. Er I venner eller kærester? Okay, men her resten af vejen er vi jo så uenige med en enkel. Så der er nogen af os, der ikke kommer til at være 100%. Vi er venner. Ja. Nå, okay. Den troede jeg godt nok. Ja. Var det egentlig dem, hvor jeg lovede at gøre alt muligt, hvis de var... Jeg kukker. Okay, det er lidt sindssygt. Nej. Men jeg tror nok, jeg fik sagt måske, der var nogle asterikser, og der var noget med småt, man lige skulle læse igennem, så det tæller ikke. Vi kukker. Men lige, ikke sådan, hvor alle er ven. Vent lige, slap lige af. Okay, så... Vent. Nej, de sidste to er kærester. Jeg kalder den alle ven. Nej, alle ven. Er I venner eller kærester? Vi er. Venner. Ja! Shit, man. Det var vores. Det er vi rigtigt. Det er vores. Kom nu. Det er rigtigt. Kom nu. Sindssygt, det der. Det der siger alle.
Så indtil videre har alle været venner? Ja, venner. Ja. Eller hvad? Vent. Men så må de sidst jo være kærester. Det er sandheden, Sim nu. Er I venner eller kærester? Vi er kærester. Kærester? Yes! Jamen, de stod også nærmest og slikket på hinandens tær, altså. Så... Nå, ja. Så vi har fået lige mange point. Ja. Nå, har vi en del i... Kan vi afgøre det? Hvordan skal vi afgøre det? Ved du hvad, ærligt ikke? Det var der ikke noget ting over. Skal vi bare trække fod? Hvad er der med ham og fødder og tær? Det er lidt weird. Kom, vi trækker fod. Kan vi bare sige, jeg vandt, please? Nej, kom, vi trækker fod. I en video om, hvem der vundet. Kom, vi trækker fod. Nej, det gør jeg ikke. Kommer ikke, det gør jeg ikke. Tag os fod ind. Nej, træk jeg ikke fod om, hvem der har vundet. Lad os bare trække fod om, hvem der har vundet. Kom nu, lad os bare trække fod. Okay, så vi er enige om. Jeg kæft, det er elendig content, det her. Jon, han er for meget over til det her. Det kan, han kan ikke nedværdige sig til det her. Den, der slipper ud alene, vinder. Ja, den, der slipper ud alene. Ja. Altså, så, du ved, hvis jeg gør sådan her, så er jeg vundet. Nej, jeg vil tænke, du tabte altså. Er vi klar? Nej, men der vinder jeg. Okay. Okay, er det, vi trækker fod? Ja. Hold nu kæft, mand. Velkommen til Børnehaven Bible. Ja, ja, kom. 24 år. Okay, er I klar? 24 år. Okay, vi trækker fod. Fed video. Kom nu. Tillykke, altså. Nå. Hold nu kæft, man. Jamen, jeg har vundet, er de venner eller kærester? Jeg var simpelthen bedre til at gætte. Så det. End jeg. Var det jo. Der er sgu ikke så meget at sige, end at tak fordi I så med, og vi ses næste gang. Sindssygt content. Det var rigtig mærkeligt. Klasse, fedt. Ja, super. Super duper. Blind dating med Dennis. I dag skal jeg være wingman. Og... Den kan jeg slet ikke huske. Sønder var Karse dengang. Det kan jeg slet ikke huske, det her. Så jeg den? Åh, jo, det kan jeg godt huske. Mm, er det der, vi er? Jeg vil gerne lære at danse. Lære at danse. Det er rigtigt. Okay. Det vil jeg gerne. Ja, ja, bare lige på en... Er det mig, der skal, få en jumpstein? Ja. Det er faktisk noget. Fremod, og nu vil jeg sende jer tulledur. That's right. Det tror jeg faktisk... Nå, lad os lige se kommentarerne på den her bad boy. Hvor mange fik I rigtigt? Ja, det synes jeg ikke, vi skal snakke om. No way, han er 15. Han var gammel brød. Sønder ligner Loki en frø. Skud. Skud. Hvad siger vi til den, Johnny Eggeslats? Eller du ved, der bliver... Ja, det var lidt sindssygt. Det var meget diskret, men det var lidt sindssygt. Det var rigtig sindssygt. Det var det. Vi trækker fod. Ja, det er rigtig crazy. Det var lidt crazy. Lige til soundboardet. Eller var det omkring? Så jeg kunne også slikke dine tæer. Altså, ej, jeg synes, Sønder også var bedre. Kunne du godt finde på at slikke hans tær? Jeg synes, det var det sygeste, jeg nogensinde har hørt. Med al respekt, fuldstændig vanvittigt sagt. Ja. Sakset, men han... Ja, det var rimelig sindssygt sagt. Der var godt nogle bangers her i. Det var der. Der var nogle bangers. Det var der. Johnny Gade stopper og laver stor skærm og bruger sit pis soundboard. Der bliver... Ud fra videoen kan jeg mærke, at Jon er en yderst pervers person. Jamen, det var rigtig meget sådan, hvad så? Boller I meget, eller hvad? Vinder? Eller, du ved, der bliver sakset, men... Jamen, så mange sindssyge ting, mand. Det er simpelthen... Og hvad kigger ham der i midten på? Hele vejen. Det har jeg. Ja. Ja. Ja, men det har man jo, når man er kærester. Der var så mange sindssyge ting her i den video her, faktisk. Det her må give Johnny flashbacks til Folkeren. Det var der ikke noget ting over. Skal vi bare trække fod? Nej, fordi du skal tænke på, at det var en anden tid, da jeg gik i folkeskole. Johnny lavede det der med øjnene. Hvor lang tid gik det før, at I sådan havde sex første gang? For helvede, Jon. For helvede, Jon. Nu skal du slappe af, mand. Hok, tja. Også at I venner. Jeg tror, I er kærester. Hok, tja, var der en, der skrev det. Så der bliver vel sakset. Det er chancen bag. Mm. kæmpe ulovligt at sige sakset. Ja, det er sindssygt. Det er rigtig sindssygt. Fuck, der bliver sagt så mange sindssyge ting i den der video. Det er helt sindssygt. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Hold kæft, det var fedt. God video. Skud ud. Det var fandme en sjov video. Altså, jeg sværger noget. Nogle gange så er det mindst lige så godt bare læse kommentarerne. Det kan altså også noget. Tak fordi I set videoen, og vi ses i den næste. Hej, velkommen til. Jeg vil bare lige høre, boller I meget, eller hvad? Ja, okay.